Hvad laver du? Jeg er hvid som en pomfrit. Hey! Okay, fall in love. Allesammen. Hvad er den her sektion af mit hår, vil jeg gerne vide. Prøv lige at se, hvis det ikke var der. Skal jeg klikke det af? Kunne det være sjovt? Jo. Gør det. Godt, der er underbukser der. Velkommen til... Hej alle sammen og velkommen til den okay, her video. Okay, take over. It's jamen, fine. Det vil jeg gerne, just take fordi... over my channel. Okay. Tak for hjælpen, hej. Fordi jeg kan ikke selv finde ud af at sige det. I'm not a YouTuber. Det er du jo. Kommende, you are a kommende. Der er link til Helenas kanal lige dernede. Det er min lille søster. Hvis du vil følge hende, må du gerne. Hvis du bare nøjes med mig, er det også fint. Hvis vi kommer tættere på, er kvaliteten endnu bedre. I den her vlog her har... Okay, godt du kan drikke af den der. Jeg skal i hvert fald ikke have noget nu. Det er også godt, det er min egen og ikke din. Ja, jeg velkommen har... til den her vlog. Okay, nu er det blevet tid til at bestille på Junkard. Jeg skal bestille nogle ting til Peter. Hvem snakker du med? Med mit kamera. Ej, det var sjovt. Okay, Helena. Åh, prøv at se, hvordan han ligger. Hvad laver du med dine fødder, okay? Jeg danser. Vil du være så god? Hvorfor? Fordi... Må jeg have lov at danse? Nej, vil du være så god ud? Jamen, det er blevet tid. Jeg vil bare lige sige noget. Hvad er det, du vil filme? Det, jeg bestiller til dig. Jeg skal jo ikke kigge. Det her, det er Helles projekt. Lad være med Helle. Hvorfor? Det er dit kælenavn, Helle. Don't be embarrassed. Jeg har set rigtig mange lave det, og jeg synes, det er ret fedt, sådan der at se. Fordi... Okay. Jeg synes ikke, det er fedt, men jeg laver det kun på grund af dig, og næste video bliver en daily vlog, det lover jeg. Ja, det. Jeg har liket nogle ting, jeg synes, sådan der er fedt. Bukserne. Det er to par. Det var lige de der. Jo, han skal også have en bøllehat. Det ligger vi også i kurven. Han var meget fed. Jeg ved ikke, om han bliver glad for det. Ej, jeg har fået bestilt de her ting nu, så... Er du færdig? Må jeg se, hvad du har købt? Bare læg det i kurven. Love you. Jeg glæder mig til at se, hvad du har købt. Ej, gider du lade mig gøre det der med ørerne? Gør hvad med ørerne? Tag dem lige ud over sådan. Nej, jeg synes, det er federe at gøre sådan her, fordi så kan jeg nu at trække vejret. Jeg kan godt lide en dumbo. Dumbo. Nu er der gået 3 dage siden sidst jeg vloggede, og Helena har modtaget hendes pakke. Fra Junkard, okay. Jeg tænker mig i dag at vise, hvad jeg har bestilt til Peter. Jeg er gået sådan lidt efter, hvad jeg tror, du vil kunne lide. I har måske set Helena på kanalen. be proud of it. Okay. I den her vlog her har jeg bedt Helena om, my sister, om at, hvad hedder det, købe noget tøj til mig, fordi det er der nogen, der har spurgt mig om. Og jeg har ikke nogen penge. I'm on a diet. Ikke on a diet. On a budget. Du er broke, er det ikke det, man siger, når du ikke har nogen penge? Okay, Cali. Det siger man i hvert fald. Young, dumb and broke. Og fordi jeg ikke har nogen penge, og Helena skulle købe det her tøj, har hun været så heldig at få lov af Junkyard. Ow, hit me with it. Hun har været så heldig at få de her ting af Junkyard. Og derfor skal det her markeres med reklame. Men hvad hedder det, jeg får ikke penge for det her. Kunne det ikke være sjovt, hvis jeg tabte den her iskaffe ud over det hele igen, som nej, jeg plejer at gøre? Det kunne være sjovt. Hashtag ikke reklame, eller bare reklame, det behøver ikke være et hashtag. Nu vil jeg vise Peter, hvad jeg har købt til ham. Godt, du har købt det. Nej, det jeg har bestilt til dig, så ja, altså. Men, og tak til Junkyard, fordi de gider ja, at lave det her. Ja, tusind tak, det var rigtig sødt af jer. I don't get why, fordi I'm not a fashion YouTuber. Så det er det, der sker lige nu. Put det her på, hvis du vil. Vi åbner pakken. Okay, jeg åbner den. Og jeg ved godt, det ikke er god kvalitet, men det ved du godt, det ikke er på min kanal. Så hvis du er ny og forventer god kvalitet, så... Jeg håber, du har købt noget, jeg kan bruge, fordi jeg havde noget for tøj i gave. For der er aldrig nogen, der kan ramme plet. Jeg ender altid med at skulle ud og bytte det og bruge en time på det. Drink. Skål. Ej. Den første ting er den her. Den er kæmpestor. That's what she said. Dej. Vest. Ej, den er mega fed. Det har jeg lagt mærke til, at du går meget i. Det værste er, at jeg går i den samme vest hele tiden. Jeg håber, jeg kan passe, yeah. Selvom den er ekstra large. Jeg er en XXXL. Og vi har en rabatkode til beslutning. Nå ja, det er derfor jeg ikke burde være YouTuber, fordi jeg kan ikke finde ud af at huske sådan nogle ting. Ved du rabatkoden? Ja. Okay. Rabatkoden er Peter15 og gyldig til den 20. marts. Gælder kun køb over 500 kroner, okay? Okay, thanks for letting me know. Der er swipe up links på alt det her i kommentaren, hvad vil jeg sige. Hvad er det, det hedder? Der er links til det hele. Ja, i beskrivelsesboksen, yeah. Var jazz hands. Prøver alle de her ting på, så du får et lækkert try-on haul med. Og der er en hang på, så kan folk hænge mig fast til kaptajn Klo. Jeg har lige drukket en iskaffe, så jeg har meget energi til det her haul her.
Den anden ting er, at de her har virkelig fået bukser. Nej, hvor er det cool. Men normalt klipper jeg selv det her, så det er nice. Ej, og hvad står der der? Blind. I'm blind, næsten. De fucking, jeg håber jeg kan passe dem. Prøv at se, du har købt dem i ekstra small. Nej, jeg har det. I'm a big guy, så jeg håber jeg kan passe dem. Men hernede, det er et kæmpe point. De er mega fede. Okay, convince me. Vi sidder oppe på Helenas værelse, fordi det her det er hendes YouTube video, ikke min. Okay, kom. Hvad er det næste, du har købt, hvis du vil snakke, så vi kan vide det? Det er et par mega vildt fede bukser. Har du købt to par bukser? Ja, det har jeg, fordi jeg synes, du går i samme bukser. Det er ikke engang, jeg har det med på everyday, bro. Så godt, der er hul. De her. Og igen er det sådan nogle brede, fordi det var... Må lige se, hvad det her? Der er en fe på. Fantastiske fehoveder. Fantastiske. Det er ikke stretch, så jeg er spændt på, om jeg kan komme ned i dem. Men de er monster fede, faktisk. Okay, den prøver jeg så på nu. Okay. Hvis du lige vil vide det. Slap. Og du kan... Slap af dem, tag Louis-task fra dem og Gucci kicks fra dem. Oh! Jeg filmer, kan jeg håbe, at den er filmet. Hopefully. Du kan lidt selv vælge, om du vil style vesten med de her bukser, eller de her bukser. Men med vesten? Ja. I det endelige outfit vælger jeg kun et par bukser. Jeg har ikke tænkt mig at have bukserne på halvt hver. Bare lige, hvis du ved tvivl. Til den anden sidste ting. Den her bøllehat her. Der står noget sjovt noget. Klæder det mig? Nej, det klæder ikke mig med bøllehat. Jo, det gør det. Se, sådan noget her som en bøllehat, vil man ikke gide med bare ikke bruge penge på. Nej, siger jeg også. Nej, det gider man godt. Men jeg gider ikke, fordi jeg er broke. Men you should do it. Det er løgn. Og det er de her Nike Air Force. Fuck, de er fede. Siger jeg, som om jeg aldrig har set dem før. Godt, du kan kysse dem. Jeg føler, alle har dem, og man skal lidt have et par. High five. Jeg er størrelse af det. Jeg bruger 42. Størrelse 42. Jeg bruger 42. Jamen, det er en størrelse 42. Det er en størrelse 40, Helena. Hvad mener du med ups? Jeg prøver dem lige. Helena synes, det var hyggeligt, at der var lys i baggrunden her. Jeg kan meget bedre lide det sådan her, eller er det bare mig? Undskyld, den fløj bare ud. Fik du et chok? Blown away. Ej, hvor du klar. Hvorfor du købt en størrelse 40? Jeg tror, næste du brugte gang, hvis du skal købe sko til mig. Nu har jeg taget ind på en gang. Her er det fulde outfit, som Helena har købt til mig. Hvis jeg ligner en, der har ligget i min seng i 24 timer, så er det også rigtigt, for jeg har ligget i min seng i 24 timer og redigeret. Tror aldrig, det har været slemt. Bauer med mig. Thank you. Peace. Okay. Så, jeg er faktisk ret grim med bøllehat. Jeg synes stadig, den er monsterfed. So, thank you so much for watching. Yeah, thank you. Tusind tak, fordi du har set den her vlog her. Yeah. Jeg var glad for, at du gad simpelthen. Hvad vil du lave på din kanal? Jeg tænker vel også bare, at jeg vil sådan vlogge lidt nogle gange. Tænker du det? Jeg laver sjov. Hej hej. Kys mig lige. Og dem her smider vi selvfølgelig ikke ud. Jeg gider ikke kysse dig lige. Må du klap? Du, du har bare købt min egen størrelse med vilje. Og jeg er i chok. This video took a whole other turn. For at bestille min største større, end hvad du selv bruger. Farvel. Det er det for hårdt. Det er hårdt at danse. Siger det bare.